Vi skyder en telefon, og vi vil godt dedikere det vores fantastiske lærer fra efterskolen, Frank, fordi han hjalp mig med at lave den her antenne. Skal du ikke bruge kineseren? Nej, jeg skal ikke bruge nogen kineser. Hvor er du ramt? Det tror jeg også. Jeg tror ikke, at der er sket noget. Hvor ramt? Det er ligesom det vigtigste. Jeg tror, den Jo, der skete noget. Se skærmen. Smash! Ja. Hvem kan ramme Motorola-mærket? Jeg prøver. Ja, Allan. Jeg synes, jeg ramte godt. Skærmen er nærmest væk nu. Hvis den skal også have en tur med kineseren. Allan, kan du lige demonstrere kineseren? Ja, jeg demonstrerer kineseren. Helt til den. Nemlig. Og dør den jo fuldstændig. Uh. Det er ødelagt. Skal vi ikke lige prøve at... Må jeg lige se her på kameraet? Plastiske flækker, eller hvad? Det gør det. Jeg prøver med den her. Jeg ved ikke, om jeg kan ramme. Nice. Det er lidt eksotisk måde at sætte et sted på. Åh! Det er i hvert fald. Jeg sidder også meget tæt på. Må vi se? Smash. Næste tast. Nice, ja. Og det ser godt ud. Skal vi bare tage dem nedefra til højre, tasterne? Ja, vores mål er jo stadig det samme derhenne. Men vores skytte har flyttet sig. Sådan der. Vi prøver. Vi finder den igen. Og der. Åh! Fucking sejt! Hvor ramte han? Den knækker på siden. Ja. Løsner. Det var den i forvejen. Og ringen røg af. Skal jeg ringe? Jeg tror, det var det, der skete. Var det det eneste, jeg skød af? Yeah! Fucking awesome! Yeah! Yeah! Den har det ikke så godt. Skal vi prøve at tænde den? Det gør du bare. Tror der er strøm på? Måske skal vi skyde batteriet. Den tænder ikke. Nej, vi skulle have haft tændt nu. Skal lige se. Der er batteri i. Skal ikke skyde batteriet? Nej, vi skyder den bare bagfra nu. Nu. Skyd først. Prøv lige at vise. Den der inde i skærmen. Den er om min hals. Ja, den har det godt. Ja. Den har det ikke så godt længere. Den er ikke så tyk længere. Det var toget. Det var toget, ja. Der faldt noget ned. Der er ikke mere tilbage på listen. Det var Allan, der tabte noget. Nej, det her det var sidste punkt på listen, selvom vi har sprunget nogen over. Undskyld, Lasse.